se Gaming her. Mit navn er Kamil, og vi skal spille Team Fortress igen. Og sidste gang er der noget anderledes. Jeg har fået flere items. Wait. Det er sådan der. Og 5 strange. Elsker det. Jeg fik det med en rigtig flink fyr. Han har åbenbart strange overhand. Det var lidt sygt. Og så spurgte jeg om jeg må få nogen. Og ja, det må det gerne. Nu tager jeg bare den der Hightower, fordi den er jeg blevet meget glad for. Ja, og jeg tror bare vi begynder. Og undskyld hvis lyden er bagud, men det er et eller andet med at mit optageprogram det er lige glitchet, så den skal lige varme op. Jeg håber ikke jeg snakker lavt, det ved jeg ikke om jeg gør, men det kan jeg lige se senere. Jeg tænker bare ændre det. Nej, den har lyd. Eller jeg ved ikke om I synes. Men vi gider ikke gå rocket jump style, så vi går Demon Dive. Tomahawk frying in the butt. Se, er det strange? Jeg har egentlig mødt mange der har strange overhand. Nej, det var overhand. Hvis de gør det, jeg tror godt de ved dem overhand, det er faktisk bare et reskin. Det er bare et skin til, hvad skal det der? Det er bare et skin til et normalt sniper, det gør ikke noget specielt. Ingenting. Hvorfor lægger den? Nå, det er op til. Fedt. Okay, Tomahawk chop, it's not that blow, Tomahawk. Så er det væk. Ja. Okay. Hallo. Nå, du har maskiner. Nå. Okay. Shiralalalula. Mange bots. Okay, godt. Det kunne godt ligne, der ikke var nogen bots. Ej, jeg prøver lige at skrue lidt ned, fordi det gør ikke. Wow. Løb. Okay, du er ikke. Skål bare lidt. Scouts er god. Kom her, en fact. Jeg tror nok lige, jeg var. Jeg kan godt se, at du havde Dead Ring en lille brud. Ja. Ingen vinder over Frying Pan. Det er virkelig et super våben. Elsker det. Wow. Og 2 sekunder, guys. Så er jeg tilbage. Sorry, men det er fordi jeg havde... Oh shit. Wrong guy. Wrong place. Død. Men du skal dø jo. Men der var lige en der brændte på, så skulle jeg lige... Wow. Nå. Tomahawk chop, it's not that out. Tomahawk chop, it's not that low. Der var en lille fact her. Kom her, en lille fact. Ah. Okay, det rammer mig, så du egentlig er rigtig god til at ramme. Det er godt. Tomahawk chop, it's not that low. Tomahawk chop, it's not... Kom her! Nej! Scouts og demo, det er bare ikke en god måde, fordi at hvis man ikke har sticky grenades, så det er bare ikke godt. Okay, løb. Sådan der. Oh shit! Nå! Damn, girl! Back. Nope. Ingen vinder over Frying Pan, så det er the ultimate killing weapon. Før der brugte jeg ja, den der clayhead med. Men så fik jeg tænkt, det kan godt være den anden den er bedre. Så det er den ikke. Men alligevel, Frying Pan det er bare weapon. The weapon of weapons. Come on man, let's fight. Ja, det er den på. Nå. Det er det gode ved den der equalizer. Den er ok, men ja, den skader bare ikke så meget i starten, hvis man ikke har så meget liv. Det er den lille fag.
Det er nu, skal komme. Det er nu. Bill Gates, han dør, når han ser, hvad der gør os ved kæmpe mennesker. Nu er du død. Kom ind back. Kom ind back. Det, jeg elsker loose cannon. Det er en af mine yndlingsvåben. Det er seriøst. Det er dejligt, det man den skubber ved fjenderne. Det kan være meget nyttigt i mange situationer. Fordi hvis nu her der kommer en, så kan jeg skubbe ham. Og det er også rigtig dejligt. Wow. Nå. Det kan man også godt. Har du en strange? Ja, du har den der detonator. Den kan man også godt bruge som en slags rock jumping. Nope. Jeg kan lide demo, men jeg kan bedst lide scout. Og så skal jeg lige vise jer noget bag det. Jeg kan lige godt vise det nu. Klar, er klar? Nej. Okay. Når jeg går herhen, kan I så se, hvor mange drab jeg har fået med scout. Det er pænt mange. Ej, det er lidt snyd. Men ikke det hele. Ja, ej, ja, det meste det er snyd, fordi at jeg tror det er umuligt at få så mange kills uden at dø. Så har du tænkt dig man en lille back. Er der nogen, der skal kæmpe? Hit that laggy shit. Det kan man ikke bare. Jeg kan godt slå for mig. Lidt. Wait. Kig op i hjørnet. Der står critical hit. Ikke? Med Marty Gardner. Det forstår jeg virkelig ikke. Nej, det gider ikke. Det gælder ikke det der. Det er snød. 2 sekunder, jeg skal lige se hvor lang tid vi er optaget. Nej, vi kan godt tage noget mere. Men ikke meget mere. Og sorry hvis der er sådan lyden lidt bagud, jeg ved ikke hvad der skete. Det var et eller andet med mit filmprogram, tror jeg det var. Ja. Let's fight. Ja, dang. Det er et eller andet med, at det lige glitchet, og så skulle vi lige restart det. Eller ikke restart det, så skulle vi lige varme op igen. Man kan sige det sådan. Au! Nej, jeg er rigtig røv virkelig, mand. Nu går. Nej, ikke mit problem, væk. Det går også sjovt at prøve en episode, hvor det kun er camping garden. Hvis I ved, hvad det er. Nå. Jeg gjorde af med ham. Men den bliver ikke så lang, den her. Desværre. Nå, nej, det er snø, det der. Det er snø. Nej, jeg havde virkelig det der. Hvad den hedder? Ubercharge. Nej, den er virkelig så god. Den skader ekstremt meget. Den skal ikke noget specielt. Men i det hele taget, så elsker jeg bare Medic Slowvåben. Det er også den der Virtsav, tror jeg det er den her. Den ser så spids ud, den ser så farlig ud. Du kan lide den. Look so dangerous because... Nej, hvad var det? Løb! Don't let the medic survive. Okay, det går ikke. Det er fordi, at der er nogen, der er mega gode til det der klappegardening. Loose cannon. Den der, the tight turner, tror jeg det er. Så kan de bum, og så kan de lave den hop, så de flyver rundt, og så rammer det en. Så. Og nu var jeg godt med Frank Lane. Altså, man gør sådan der. Så flyver jeg. Det er lidt fint. Shit, nej! But first, I'm gonna trophy.
Jeg ved ikke, hvorfor jeg gør det der. Så skal man også lige se noget. Og sådan der. Jeg tror desværre, det er på tide, at vi siger farvel. Og hvis du kunne lide, eller hvis I kunne lide den, håber jeg, vil give et lille bit like, det vil gøre mig rigtig glad.